Berlin er byen i evig tilblivelse. Ting opstår, og ting forgår. Intet varer evigt. At acceptere dette er en måde at komme videre på, og en mulighed for at skabe nye ting. Berlin er rum. Rummelighed. Rum åbner, udvides og tager imod. Det åbne rum. Rum i tilblivelse. Rum til forskellighed. Det uventede rum. Rum for kaos. Rum til byliv. Rum til afslapning. Et tomrum udfyldes, men er tomt igen om lidt. Berlin emmer af midlertidighed. Noget vokser op oven i noget nyt, og det der var er pludselig noget helt andet, hvor der igen vokser noget nyt. Noget nyt, noget nyt. Det stopper kun for at holde pause i regnvejret. Og så fortsætter det igen. En oplevelse af midlertidighed slår ned i dig. Nedrullede skodder og lukkede døre. By day intet at spore. By night åbner et nyt univers sig. I Berlin er det kommercielle under jorden. But I also felt this way when I was still with you. Og undergrunden over jorden. Yes, of course I missed you and I miss you back. Berlin er kaos in form. Berlin indeholder fortiden, nutiden og fremtiden. Berlin er den parallelle verden, vi alle vil være en del af. Berlin er smoking.